Hej og velkommen til to. Det i dag der laver bare video hvor jeg spiller lidt. Og på grund af at jeg den anden grund, der var ikke så god grafik, men det er der heller ikke nu. Men grund af jeg tænkte bare, at det ikke ret lige meget, det er bedre af for at lave nogle videoer af det. Men skriv bare ned i kommentaren, hvis der er nogen, der gerne vil filmes. Så skriv bare ned i kommentaren. Husk at dele og husk at give like, men lad os begynde. Mulig sådan. Og jeg har prøvet at lave classes. Min bækker har det i verdensjord. Og jeg må også gerne skrive ned i kommentaren, hvordan man får webcam. Den ses, når jeg kommer ind i gamet. Så jeg skal igen. Jeg er bare nogle sniper. Fuck. Skade. Gør skade, okay. Det rimer sgu det. Gør skade. Lad os lige se min finale, hvor jeg kommer. Yes, det var så mig. Men lige. Yes. Og jeg fik en anden, der hed Gamer Emil. Ja. Han lyder som en YouTuber. Så får jeg finalkittet igen. Det er egentlig ret godt gået. Jeg havde faktisk, jeg skulle få 4 kill. Hvor havde jeg også set ham gå ned i den her runde. Jeg gad ikke, og så så han rendte deroppe og så. Nej, så det var ham, der rendte i vandet. Men jeg nåede lige at se ham dernede. Godt se 4.
flammeodder. Yes! Og skriv ned i kommentaren, eller beskriv den, kommentaren. Hvordan fanden, om man overhovedet kan få Bandicam til PlayStation 3, så I kan se fuldstændig godt. Og I skyld, jeg vil gerne lave noget, som I godt kan lide, så vil nok også gerne være bedre, hvis I gerne vil skrive, hvordan jeg håber, det er bedre med. I så kan hjælpe mig med, så jeg kan se meget bedre. Fordi, se, der er hvid, og jeg viser det lige, hvor der er hvidt. Og når jeg kan se det selv, der er hvid grund, så I kan se noget der. Der er hvid her, der, og der, og der, og der. Så skriv noget i beskrivelsen. Og jeg kommer. C4. Og sluk dog bomben. Hvor er vi dårlige. Hvorfor løber han den vej? Nå. Vi tabte den her runde. What, det rimede lidt. Vi tabte den her runde. Ej, det gør det ikke. Ej, hvad fanden er det for den blive med her? Hitbugger! Alakahina. Hvad fanden skete der for kameraet? Prøv at se, det er også vildt, når jeg sigter. Men det er ikke noget, det er også når jeg sigter med det her. Det er mærke, det lyser så meget i skærmen. Og det er endda med telefon, jeg optager med. Gå lige og få noget downloadet sådan en app. Fuck, jeg er heldig. Men jeg er ikke død der. Nej. Yes, vi vandt. Husk at dele til jeres venner og give et like. Ses. Emil Jørgensen is out now.